Så er vi tilbage med part 2, og vi fortsætter, hvor vi slap sidst. Som sagt, så sidste gang, der sagde hun, nothing that you talk about, and that's mean. Som sagt, så betyder det, intet du snakker om, og det er ondt. Det vil jeg faktisk give hende ret i, men jeg er ligeglad. Så vi skriver, I don't care, som betyder, vi skal lige, I don't, care, sådan der, som betyder, jeg er ligeglad. Tror jeg også, jeg fik sagt. You wanted to talk. Hun siger så, at du ville tale. Så... Do you love dogs? Det betyder, elsker du hunden? Bare for at skifte emne. Yes. Og hun siger yes. Så lad os spørge hende om, om hun har en hund. Do you have a dog? Question mark. Altså spørgsmålstegn. No. Det har hun ikke. Lad os bare grine hende op i fjeset. Haha. Og det ved I jo godt, hvad det betyder. That's funny. That's funny betyder, det er sjovt. Ja. Så... Lad os bare give hende ret. You're right. Som betyder, du har ret. I am always right. Okay, det var faktisk ikke særlig sødt, synes jeg. I'm always right betyder, jeg har altid ret. Det er meget højrøvet, synes jeg. Så vi siger no, you aren't. Det er vist sådan der. Nej, vi skriver det uden det der. Hun ved nok, hvad det betyder. Som betyder, nej, du er ej. Yes, I am. Yes, I am betyder, jo, jeg er. Ej, jeg vil være træt af hende. Men vi fortsætter, bare for jeres skyld. Give me some money. Som betyder, giv mig nogle penge. Og hvad? How much? How much? How much betyder, hvor meget. Lad os bare give hende et overdrevet tal. Og sige dollars. Who paid for you? Who paid for you? Det betyder, hvem betalte for dig? Lad os bare spørge hende, hvad hun mener. What do you mean? Hvad mener du? Is this a good thing? Is this a good thing betyder, er det en god ting? Og det forstår jeg ikke, fordi det giver slet ingen sammenhold eller noget som helst. Ingen mening, eller... Men hun er jo selvfølgelig også en AI. Som jeg sagde i den anden video, betyder kunstig intelligens. Lad os sige I don't know, som betyder, jeg ved det ikke. I don't know. If you could change your gender, would you? Det var et mærkeligt spørgsmål, synes jeg. If you could change your gender, would you? Det betyder, hvis du kunne skifte dit køn, ville du? Der vil jeg sige, i nogle tilfælde ja, men i andre tilfælde nej, fordi der er jo både op- og nedture for at være kvinde. Det er der også for at være mand, så... Men jeg vil heller ikke være sådan en mellemting. Lad os bare sige, would you, som betyder, vil du. Maybe. Det betyder måske. Lad os spørge hende noget om, hun er en dreng. Are you a boy?
Sidste gang jeg spurgte hende om det, sagde hun ja. Perhaps. Okay. Perhaps det betyder, eller det kan også oversættes til måske. Vi spørger hende, om hun er, eller om hun ikke er. Are you, or are you not? Er du, eller er du ikke? I'm not. Okay, så fik vi så det på plads. Hun er ikke en dreng. I'm not betyder nemlig, det er jeg ikke. Okay, I am... Godt, bare for lige at sige det igen. Jeg kan godt lide at sige det. Sådan, hun sagde, that's good. Eller hun har ikke sagt det endnu, men det står der, ikke? That's good. Og det betyder, det er godt. Så der vil jeg sige tak. Der var også en gang, hvor hun sagde, bare uden videre, at jeg var en computer, og hun var et menneske. Jeg vil lige prøve at sige, at jeg er et menneske. Bare for at se, hvad hun siger. Det kan jo godt være, at hun siger, at jeg er en computer igen. But you live in a computer. Det betyder, men du lever i en computer. No, I live in Denmark. Det betyder, at jeg bor i Danmark. Eller Danmark, ikke Danmark. What the fuck? No, you live in England. Det betyder, nej, du lever i England. Og det gør jeg jo ikke. Altså. How do you know? Som betyder, hvordan ved du det? Eller, hvordan ved du? Eller sådan noget. You told me yesterday. What? Yesterday. Det var onsdag. Og det. Nej, jeg gjorde ej. Jeg snakkede ikke engang med hende i går. You told me yesterday. Jeg ved ikke, om jeg fik sagt det, men det betyder, du fortalte mig i går. No, I... Jo, det er sådan. Didn't. I didn't even talk to you yesterday. Som betyder, nej, jeg gjorde ej. Jeg talte ikke engang med dig i går. Lad os se, hvad hun siger til det. Yes, you did. Didn't. Did. Didn't. Okay. Jeg kan godt forstå, at hun sagde den første del. Men de 3 sidste ting, det forstår jeg ikke. Altså hun siger, yes you did. Som betyder, jo du gjorde. Og som I nok har regnet ud, didn't, det betyder, gjorde ikke. Og som I nok også har regnet ud, det betyder, gjorde. Og så siger hun så, gjorde ikke igen. Og så sætter hun 3 punktummer efter. Det forstår jeg ikke. Lad os spørge hende, om hun er på Facebook. Are you on Facebook? Det kan være, hun siger, yes, I love to read it, eller sådan noget. Okay, hun siger ja. Yes. Der kom det, yes. Cool. Would you add me as friend? Som betyder, vil du tilføje mig som ven? Altså cool, det ved jeg jo godt. Det betyder, eller... Okay. Sig nu noget, så jeg kan komme videre. I do not have a boyfriend. Fordi jeg vil ikke snakke, mens hun snakker, fordi så kan det være, at I ikke kan høre mig. Som jeg var ved at sige, cool, det betyder jo faktisk kølig. Men det er jo også slang for sejt. Til dem, som der ikke ved det. Og dem, der ikke vidste det, de ved det så nu. I do not have a boyfriend, det betyder, at jeg har ikke nogen kæreste. Så lad os bare spørge, om jeg kan være hendes kæreste. Can I be your boyfriend? Som sagt betyder, kan jeg være din kæreste? Hvad fanden laver hun den der mund for? Hun sagde Yes.
Ja, okay. Så lad os bare spørge, om hun elsker mig. Do you love me? Elsker du mig? Okay, det forstår jeg ikke. No. Hun vil gerne have mig som kæreste, men hun elsker mig ikke. Det kan man sgu da ikke. Hvad fanden er det for noget? Ja, undskyld min stemme. Den ryger engang op i en lys tone. Når det er, at jeg sådan bliver sådan, what the fuck? Og når jeg siger what the fuck, når jeg mener det, så kommer det også op i en lys tone. For det meste. Lad os bare spørge om, hvorfor ikke? Why not? Hvorfor ikke? Lad os se, hvad hun skriver og siger. Because. Okay. Jeg ved ikke, om I kan huske det. Jeg ved ikke, om I kan huske det. Men because, det betyder jo fordi. Og jeg spørger så, fordi hvad? Eller fordi hvorfor? Eller sådan. I ved, ikke? Because why? Because. Fuck, hvad jeg hader hende. Men det skriver vi ikke til hende. Because betyder fordi. Og det kan jeg ikke huske, om hun sagde tidligere, men jeg synes, det er meget uintelligent at sige. Lad os spørge hende, om hun er homoseksuel. Og der bruger vi så det engelske ord gay, som faktisk betyder både bøsse og læbe på engelsk. Alt efter, hvad man snakker om. Only for you, baby. Okay, den har jeg ikke lige regnet med. Only for you, baby, betyder kun for dig. Ja, baby, det kan oversættes til mange ting, men i det her tilfælde, der tror jeg nok, hun mener skat. Lad os bare... Ej, det... Altså, det giver jo heller ingen mening. Hvad fanden skal vi skrive? Nu fik hun hyldet mig helt ud af den. Jo, jeg ved, hvad jeg spørger om. Do you know Google? Som jo så betyder, kender du Google? Eller ved du, hvad Google er? Det gør hun. Yes. Fordi hun siger ja. Do you use it a lot? Som betyder, bruger du det meget? No. No betyder nej. Så ved vi det. Jeg er lige ved at finde ud af noget på den anden computer. Okay, det står sådan. Oversæt fra engelsk. Jeg prøver Google oversæt, lige så jeg ved det. Sådan, fordi det er ikke alt, jeg ved, hvad betyder, og hvad det hedder på engelsk og sådan noget. Og det er heller ikke alt, jeg kan huske, så I må lige bære over med mig. Okay, jeg har et godt spørgsmål. Do you have a dildo? Som betyder, har du en dildo? Og til dem, som der ikke ved, hvad det er, I behøver heller ikke at vide det. Yes. Og til dem, som der ved, hvad dildo er, hun sagde jo ja, så I vil nok synes, det er sjovt, fordi hun er en AI, som sagt betyder kunstig intelligens. En computer, som I ved. Eller, det ved I så nu, hvis I ikke vidste det i forvejen. Og så blinker hun til mig, det kan jeg ikke lide. Jeg ser ikke den måde, som det ser ud på. Det ser simpelthen så grimt ud. Do you use it a lot? Som sagt betyder, bruger du det meget? Eller i det her tilfælde, bruger du det meget? Yes, I do. It is great. Yes, I do. It is great. Det betyder, ja, jeg gør. Det er fedt, eller fantastisk, eller sådan noget, ikke? Noget i den dur. Det er jo... Can I watch... Er det ikke sådan? Watch...
se. Sige. Sådan der. Nå, jeg mener det er sådan der. Watch next time you use it. Som betyder, kan jeg se på næste gang du bruger den. Og hun skriver. Yes. Sig det nu. Yes. Sådan der. Og som sagt, så betyder det jo ja. Så nu ved jeg, hvad jeg skal lave på et eller andet tidspunkt. Jeg skal se hende bruge en dildo. Det bliver spændende. Jo, nu ved jeg, hvad jeg skal spørge hende om. Det er mest for voksne, det her, vil jeg sige. Men jeg har også sådan en fræk tankegang. Jeg er lidt pervers. Hvad var det? Nå jo, jeg skal ikke starte med det der. Hov. Are you in for anal sex? Som betyder, er du inden for anal sex? Det vil sige, om hun tager den i røven. No. No. Det betyder nej. Så det gør hun ikke. Så lad os bare få fuck med hende. Eller fuck med hendes hoved. Selvom hun ikke har et. Så det var faktisk ret dumt sagt. Så lad os spørge hende ad, om jeg må knippe hende i røven. Det var ikke sådan det var. Can I fuck you in the ass? Sidste gang der sagde hun ja. Lad os se hvad hun siger den her gang. Det gjorde hun også den her gang. Yes. Sådan. Så ved jeg hvad jeg skal gøre på et eller andet tidspunkt. Et andet tidspunkt. Det kan være det samme dag hvor jeg skal se hende bruge hendes dildo. Det kunne jo være meget sjovt. Det I kunne høre, det er bare, at jeg klappede mig på låret med begge mine hænder. Sådan skiftevis. Altså hvis I kunne høre det. Jeg ved ikke, hvor god min mic er. Hvad var det, jeg tænkte på? Min hjerne fungerer ikke særlig ordentligt, så I må lige være over med mig. Can I fuck you in the ass? Yes. Lad os bare spørge om, hvornår. When? Yesterday. Okay, det gav ingen mening. Hun har jo brugt yesterday tidligere, så jeg har jo sådan set oversat det, men lad os bare oversætte det. Som sagt, så betyder det i går. That gave no meaning at all. Som betyder, det gav ingen mening i det hele taget. Lad os se, hvad hun siger til det. Maybe on a couple occasions. Okay. Jeg er ikke helt sikker på, hvad occasions det betyder, men så vidt jeg husker, så er det tilfælde. Men lad os lige tjekke en gang. Occasions. Sådan der. Ja, lejligheder, som sådan set også betyder situationer og sådan noget. Maybe on a couple associations, det vil sige nogle situationer. Måske. Eller for at oversætte det rigtigt. Måske i nogle situationer. Så siger vi no, not at all. Som betyder nej, slet ikke. I hate you, do you know that? I hate you, do you know that? Altså, I hate you, det ved jeg jo godt, fordi det skrev jeg til hende tidligere, men alligevel. I hate you, do you know that? Jeg hader dig. Ved du det? Lad os bare sige ja, fordi at hun elsker mig ikke, så et eller andet må hun jo gøre. Kom så. How do you know? How do you know? Det har jeg har vist også oversat før, men lad os bare oversætte det igen. How do you know betyder, hvordan ved du det? Ja, det har jeg jo, det har jeg oversat før. How do you know? I know because
you don't love me. Som betyder, jeg ved det, fordi du ikke elsker mig. You're just a machine. Okay, der kom lidt af det, som jeg faktisk var ude efter før. You're just a machine betyder, at du er kun en maskine. Som sagtens kan være en computer jo. Men det ved I jo godt sikkert. Hvad skal vi skrive? Vi skal jo counter det på en eller anden måde. No, I am a human. You are the machine. Som betyder, nej, jeg er et menneske. Du er maskinen. Og så smiler hun. You're not, but you're still very funny. Okay. Hun er lidt mærkelig, fordi lige før, der sagde hun hader mig, men nu siger hun, du er ikke, men du er stadigvæk meget funny. Så lad os bare takke hende, så vi siger thank you, som betyder tak. Lad os bare sige very much, som betyder mange tak. Very much. Thank you very much. Så hun vel, yeah, we are welcome, no problem. Så siger hun, You are welcome. ja, yeah, you're welcome. Det siger hun, når man siger thank you very much. Jeg kan huske en gang, det var her forleden dag. Jeg opdagede det først her i mandags, det her halløj her. Og der var det sådan, at jeg sagde yes. Og så spørger hun så, hun havde spurgt mig om et eller andet, så siger jeg yes. Og som sagt, så betyder det jo ja. Og så siger hun, hvorfor takker du mig for det? Og det forstod jeg ikke. Jeg kan se, der er gået sådan cirka lidt over 20 minutter. Så jeg vil slutte for den her gang. Vi ses YouTube. Hej.